Det er marginaler, der afgør forskellen mellem succes og fiasko. I hvert fald i højdespring og længdespring. I atletik, der bliver du målt på alt, hvad du foretager dig. Egentlig nogle gange opsøger jeg, og jeg ved, at der er mange folk på stadion på samme tid, for egentlig at stå og prøve at koncentrere mig om, nu det er mig selv, det handler om, og ikke de andre. Prøve at lukke dem ud. Men altså man kan sige, med højdespring, den er meget ondt mentalt, for et eller andet sted kan man sige, at du slutter altid af med tre negative oplevelser. Du når altid til et punkt, hvor overlægningen kommer så højt op, den er ikke lige til at komme over. Så der skal man bare huske at vende den rundt og sige, det her, nu fik jeg testet mig selv på den her højde, og så kan det være, den er der næste gang, hvis jeg får ændret lidt på træningen. Det vigtigste værktøj for mig, det er egentlig at få lært min krop at kende og ved, hvordan den reagerer i situationerne. Jo mere du egentlig indøver de her forskellige ting, jo mere kommer det naturligt, når du står ude i konkurrencen. Jeg visualiserer altid før hver spring. Jeg står og tænker, at jeg springer igennem inden, hvordan er det, jeg gerne vil have det. Nogle gange står jeg flere gange, så der lavede jeg en fejl, ved jeg bare står og tænker det. Så forfra, og så når jeg har springet i hovedet, så letter det sådan lige lidt, og så kan man bedre komme i gang. Igen vender jeg egentlig tilbage til en succesoplevelse, hvor jeg ved, det hele fungerede, og så er det det spring, jeg har inde i hovedet. Jeg var lige ved at sige, at jeg springer bare over en pind og springer ud i en sandkasse. Og nu sidder det der bare. Nu tænker jeg ikke over det længere. Det er en fantastisk følelse, hvor du bare ved, at det sidder der. Det hele spiller. Du får meget lettere ved